der lugter... Der lugter alt, alt for meget. Godt, jeg er forberedt. Ja. Hvor kommer den lugt fra? Det er grumt. Den er stadigvæk. Så har vi sgu sønderen her. Forsvandt lukken da. Nej, hvor fint. Sikke dog et maleri. Nej, det er i hvert fald ikke den, der lugter af det. Nå, må jeg hellere finde Hans. Ja, nu er lukken god. Hans. Goddag. Gør du noget der? Dag. Det er et længe tid. Ja, de så ses vi igen da. De holdt jo ikke mange dage jo, uden. Nej, det er forfærdeligt, som folk de kom her og tager mine ting da. Så er det godt, de ringer. Her vil jeg gå. Så vi er. Jeg har noget, jeg skal vise dig. Nu hvor jeg har ringet til dig igen. Du er jo den bedste, jeg kan få. Det fandt jeg ud af sidste gang. Jamen så selvfølgelig her, hvis de smiger mig. Men Jack, du må hellere lige komme ind og se på det da. Det er en uvurderlig genstand, som jeg har haft i familien i generationer, som er blevet stjålen. Jamen, vis endelig vej, Hans. Jo, det blev stålet her den anden dag. Det har hængt der på væggen, som du kan se. Jo, det var et fint maleri. Det var vurderet af min mor, som var astrolog, til en værdi på 5 millioner dollars. Og det var vel at mærke for 20 år siden. Men nu er det væk. Og det er derfor, jeg har tilkaldt en ekspert. Hold da ferie, ja. Jeg har sikkert på, at jeg har set det maleri før. Det må være et af de meget, meget kendte. Jamen, lad lige se på det. Jack Kachai også skal nok finde sønderen. Altså, hvad jeg kan se, ikke, så har vi en ridse der, som godt kunne tyde på, at personen, som har stjålet maleriet, måske har båret kniv. Jeg ved ikke, om du har hørt det, men lettere... fra Letland. I nogle værre kale, som kommer ud med hobbyknive. Jeg tror, det er sådan en, vi har fat i. Jo, Jack. Det er nu sandt, som det er sagt. Det kunne være nogle lettere med knive. Men du ved, sådan en maleri, det er jo svært at få tilbage. Så jeg tænkte, du ved jo, Jack, at vi har jo et godt samarbejde her. Du har jo været herude før, og du ved med forsikringsselskabet og så videre. De har det jo med, og gerne vil betale en erstatning, og sådan en privatdetektiv går til sagen. Jo. Det kan vi jo begge to få noget udbytte ud af, Jack. Ja, jeg føler mig meget smiret, Hans, men du ved jo godt, at der kun er én Jack Cachaio, kun én detektiv i verden. Jeg er bange for, at jeg bliver nødt til at finde denne letter. Men hvor er det nu, jeg har set det maleri før? Jeg er sikker på det. Det er meget kendt, er det ikke? Altså, der findes jo Batman og Robin.
Jeg kører bare solo Batman. Nej, jeg arbejder bedst alene. Men du må jo gerne lege min Robin. Altså, autografer jeg jo. Nå, Jack. Jo. Så må du nok bare hellere tage hjem af. Så. Når du er der interesseret i at opbygge et samarbejde. Så. Jo. Ja, Hans. Vi ønsker jo alle sammen at være lige så store som mig, ikke? Kan vi jo ikke alle sammen, Hans. Kom med. Nej, hest. Nu skal du ikke fise stedet til. Jeg er lige så omhyggeligt sprøjtet ind i Hugo Box Deluxe, det jo. Og det gælder både dit puha og det fine maleri. Maleri? Hestus, du er her. Jeg bliver nødt til lige at snakke med dig et øjeblik. Du lukker. Jeg vil dig et blik. Jeg finder mig en ride. Så er du arresteret, min ven. Hest. I lovens navn. Hvad befinder dette maleri? På din plæne, Saffa. Ja? Nå. Nå, så vi gør det på den hårde måde. Det kan vi også godt sige. Jeg er professionel. Hvor er det så, du gemmer dine hobbykniv hen, hva? Din lettiske indvandrer, der er til at vide på, at du har reddet i landet på ulovlig vis, uden for grænsen af det rigtige land. Nu har jeg. Og med øjeblik skal Hans få se, hvilken mesterlig detektiv. Hvem din letter var. Han var din egen hest, var det? Jeg var bare slås med ham. Ah, nu har jeg dig. Lettisk hest. Du skal ikke undslippe. Ah. Men, jeg fik det. Kan du komme ud? Ud? Straight away i mit hus. Men Hans. Ud! Ja, det er godt med dig, Hans. Hvis du ikke vil have maleriet, så tager jeg det. Det er jo trods alt 5 millioner værd. Lige før jeg kunne droppe detektivbranchen. Nej, det er for dygtigt til. Helt i gang! Skal jeg nok få dig. Og nu der er det jo faktisk buret inde. Det er så sjovt. Jack. Jeg er de sjoveste detektiver.